Før vi fik robot, så har vi jo en stald, der er meget beskidt, og der er et lag lort på hele stalden og hele staldafsnit. Og det skal blødes op i mange timer, og så skal der en mand gå i 6-8 timer for at vaske nogle af de stalde, vi har der. Og det er hårdt, og det er hårdt ved skulder og arm at gå med almindelig højtrenser. Og så synes vi, at vi har fået en robot, der tager den 85-90% af det hårde slid. Og så synes vi, at vi får både en bedre vask, synes vi, fordi vi har tid til at gå og vaske den pænt rent til sidst. Og vi får kørt sæbe på og gjort alt det, vi skal, for at den blå bliver sæbet ind og desinficeret til sidst. Så det virkelig er tip-top rent. Så det har sparet os for rigtig mange timers vask. Og ydermere det, du har, når du har en vaskerobot, der kører, så har du også en mand til rådighed i de timer, at robotten kører. Der er manden jo også til rådighed til at hjælpe ved at passe grise. Så vi har også en der kan gå og hjælpe os ved at passe grise, mens robotten kører. Så det ser jeg også som en kæmpe fordel. Man har nogle timer der, man sparer. Så det er virkelig blevet en kæmpe hjælp for os. Hvis vi går lidt tilbage i tiden, så havde vi så meget knald på nogle gange, at vi altid fik vaskestald, så desinficerer vi bare med sådan en tør desinfektion. Men det bliver aldrig helt godt. Fordi det der med, at du vasker i bunden, du har den der nystaldseffekt hver gang, når du vasker. Vi har fodanlæg, og vi har gylde. Altså det er jo ligesom, hvorfor skal man så have en robot også? Altså det er egentlig lidt det samme. Og så tror jeg, det bliver om nogle år. Jamen det ved jeg også med mine kollegaer der rundt omkring. Altså de siger, det er egentlig de ting, de spørger om. Har vi robot her, når de skal have et nyt stykke arbejde? Jamen det har man ikke, men så skal jeg ikke arbejde der. Sådan er det jo også. Altså det bliver også sådan et parameter på at kan fastholde folk og få nye folk til. Det er der ingen tvivl om. Fordi det påskønner folk i hvert fald, man har den. Vi kunne slet se, at vi skulle kunne undvære den robot. Vi vasker jo 2 til 3 stalde i uge her. Så den er så set i gang mange gange i løbet af en uge. Og det fjerner virkelig mange timers hårdt slid. Så det er virkelig, det nyder vi hver uge, vi kan gøre med den.